Hej, jeg velkommen til den her video. I dag så sidder vi på Hypixel. Hvis du ikke har hørt om Hypixel, så er det en af de verdens mest, eller en af de flest mest populære Minecraft-server. Hvis ikke den mest populære. Nogle gange er det op til 100.000 mennesker, der sidder herinde. Men i dag, så skal vi spille game-moden, som I kan se heroppe, Skywars. Og jeg vil lige hurtigt forklare, hvad Skywars går ud på. Skywars går nemlig ud på, at du spawner på den her ø, hvor der er mange andre også. Så er der sådan flere kister, hvor du kan tage loot fra. Og så er der en midte, hvor der er bedre loot. Og inde på den midte, der er der, ja, så skal du så kæmpe mod de andre folk. Og hvis du er den sidste tilbage, så vinder du. Og så kan man simpelthen købe perks og kits og alt sådan noget. Men ja, lad os bare få videoen startet. Og jeg tror bare, vi skal gå igennem et og se, der er 500, der spiller det her lige nu. Og jeg gør lige at spille Insane Mode, fordi ja, der er der bedre gear og våben og sådan noget. Nej, vi skal ikke lige. Og så plejer jeg også at tage Kid Knight eller Kid Armor. Det er sådan de kit, jeg bedst kan lide at spille med. Men det kan også være, at I også har spillet det her før. Okay, vi skal lige se, hvad der er med. Og vi skal bruge bukserne. Og en bue. Og man skal passe på med ikke at gå ud i, eller tæt på Void, fordi der kan folk nemlig skubbe der ned og alt sådan noget. Hvilket jo ikke er så godt. Vi skal lige se her. Kan vi lige få folk. Der er en der. Se, man kan, så skal man se, om man kan kæmpe mod andre folk. Og se, hvis ham her ikke har opdaget mig. Og det har han. Væk. Der var ingen, der så det her. Jeg bliver bare her. Sådan en helt sikkerhed. Ingen har opdaget mig. Jeg er helt fredelig. Jeg er en fredelig lille unicorn. Jeg vil bare gerne være i sikkerhed heroppe. Jeg tror, der plejer at være en kiste heroppe, og jeg har ikke bloks til det. Jo, der er en kiste. Nej! Du skal ikke skubbe mig ned fra mit sted. Kom, nu skal vi have ham her. Kom her. Han har mange liv. Og han er efter os, og vi er væk. Vi er hurtige. Ses. Ja. Der er ikke noget, der hedder mad på den her ø. Så vi skal se, om vi kan finde noget andet. Eller bare en healing potion vil være fint nok. Der var mad. Kom nu, jeg skal bruge noget healing. Okay, en fiskestang. Det er bedre. Okay, vi er os og fire andre personer tilbage. Hallo. Kom. Nej. Hvorfor kiggede jeg lige de samme kister igen? Det undrer mig også lidt til over. Vi skal lige have lidt af det her jord med. Så, ja. Okay, sådan. Woo. Der er speed potion. Der er ikke noget der, og der er ikke noget der. Okay, nu har vi speed. Og der er mig og en anden person tilbage. Okay, det var ham, vi kæmpede mod før, så det er jo ikke så godt. Kom her. Snyd! Det gør ondt det der. Han kan ikke finde mig. Jeg er bedre. Han er væk. Jeg er væk. Jeg er væk som en fugl. Hvordan? Det ved jeg ikke, hvordan man kan være det, men jeg er væk som en fugl.
Vi tager bare alt slut nu. Jeg har ingen blok stadigvæk. Jeg er ikke over dig. Gå væk fra mig. Det her, det var dårligt. Okay. Kom nu. Det halvdelen af den her video, det bliver bare det her game. Okay, okay. Han er der. Hej med dig. Hej med dig. Kan du ikke lige være venlig og lade mig være? Nej, nej. Jamen, så skal vi da bare ind i næste game. Okay, så skal vi til at begynde. Okay, det her, det er et julemap. Ligner det. Og det hedder Deserted Islands. Okay. Kan vi få noget andet gear? Yes, sådan der. Så gear. Og så bygger vi. Sheesh. Og han smidte sig før. Og jeg vil dø alligevel. Nå. Vi skal vist videre til game 3. Okay, Sacrifice er det her map. Og jeg har spillet det her før. Jeg har næsten spillet alle maps, men jeg. Nej, det skal være, kan vi bruge. Det kan vi bruge. Okay. Fuld diamant armor og en guldhjelm. Det her, det ser positivt ud. Okay, ja, vi tager med. Og han har vist gear, vi går over til ham her. Kom her. Nej, han går væk. Okay, kan du ikke? Så, vi kommer op til dig nu. Kom. Nej, lad nu være. Lad mig nu. Sådan der. Det tog også sin tid. Gør ikke? Vi tager lidt af den kist. Sådan her. Hop. Ja. Der var ingen sådan der. Vi er videre til næste. Okay, og så skal vi til at begynde. Og mappet det Niau. Jeg kan ikke udtale det. Men man behøver i hvert fald ikke nogle blocks for at komme ind til næste sted. Eller til midten, eller mini-midten, eller hvad man kalder det. Okay. Jeg kan ikke huske, om vi manglede bukser. Det gjorde vi. Okay, der er allerede en på vejen. Der bliver kaos. Ah. Jeg er her ikke. Nu er jeg her. Ah. Kom her. Au. Og han røg vejt. Hua. Det var ikke lige ved at dø der, men... Ja, det kan man jo så snakke om. Okay, nu skal vi bare ind på midten. Sådan her. Og der er allerede en derinde. Det gør nok også dejligt. Vi sniger os bare lige forbi dem alle sammen her. Vi er her ikke. Vi har aldrig været her. Yes. Krig. Han er fuld diamant gear. Nej, jeg er venlig. Ja. Jeg tror ikke, han var venlig. Så skal vi prøve et nyt game. Okay, så skal vi til at begynde. 5 sekunder tilbage. Okay, sko, fint. Bukser. Og en hjelm, det var så ikke så brugbart. Hvordan fjerste man fishing rod? Vi tager med. Hurtigt. Der er bog. Det lagde bagget bare, så var jeg væk. Ja.
Men videre til næste game så. Det er jo lige før, vi ikke får et win der game. Eller i det her video. Hej. Yes, vi skal til næste game. Spooky game. Okay. Vi har fået en chestplate, bukser, sko og... Okay. Ja, vi skal have nogle sko. Jeg troede, det var en person. Speed bridge. Ja. Ud med dig. Nej. Væk. Jeg er væk. Jeg har aldrig været her. Det er det sjove ved det. Og du er også væk lige om lidt. Nej. Jeg kan ikke overleve. Jeg fik en assist. Okay. Tror jeg. Nej, jo. Jo, yes. Det var det vigtigste. Lad os bare komme ind til det sidste game, og se om vi kan vinde. Hold op, det her er vindergamet. Jeg kan mærke det. Vi får fuld diamantgear og hele muligheden. Okay, god start til diamantgear. Okay, ja, vi har det mindste fuld gear. Det er da positivt. Okay. Jeg var ikke ved at vælge ud i Void, og så skal vi til at kæmpe mod ham her. Nej, jo! Ja! Okay. Næste. Det er ud med dig. Du tog mit kill! Tror jeg. Jeg er ikke sikker. Sådan her. Havde han lige været den på mit? Det ser sådan ud. Okay. Yes. Vi popper lige et æble. Og der er to tilbage. Kom her. Nej. Vi lader som om, vi ikke vil. Vi er ikke ved her, mand. Gå ikke med dig. Nej, jeg vil gerne derinde nu. Nej, væk. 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 Nej. Nej, det er jo ikke sjovt. Gå væk. Okay. Jeg har en plan. Okay. Jeg har ikke godt gear. Vi er på den regeneration. Kom nu efter mig. Hallo? Meget intens sidste match. Nye potions. Potion. Ja! Ud med dig! Men jeg har enderpuls! Nej! No! Okay, det var eddermame tæt på. Kunne du godt lide dagens video, må du meget gerne abonnere her på kanalen. Og like den her video, hvis du ikke allerede har gjort det. Og jeg har også lavet en Discord-server. Jeg kommer til at linke den i beskrivelsen. Og jeg håber, du har en fortsat god dag. Vi ses igen i næste video. Hej hej!